det er fordi, at jeg har kendt nogle tidligere elever, som har gået her, som har fortalt, at det var et rart sted at være. Og jeg bor tæt på, så der er god mulighed for transport herhen, uden at det tager for lang tid. Og så har jeg været i brobygning herude. Jeg synes, det er spændende at gå herude, fordi at der er en god undervisning af nogle interesserede og engagerede lærere, og de gør sådan, at undervisningen har mange forskellige former. At i sprogundervisningen, så synger man måske nogle sange, eller man lærer noget grammatik, eller man lærer noget om kulturen, man tager på nogle forskellige studieture. Og så er der også nogle gode muligheder på skolen for at være sammen med folk fra andre klasser, end den man går i. Jeg har valgt studieretningen tysk A, engelsk A og samfundsfag B, fordi at jeg synes, det er vigtigt at kunne kommunikere med andre lande. Og Tyskland ligger som et naboland til Danmark, mens engelsk er det mest sådan, internationale sprog i verden. Så derfor er det to meget vigtige sprog for en dansker at kunne, synes jeg. Og så har jeg haft tysk i 3 år i folkeskolen, så det er ideelt at have bygget videre på det her ude på gymnasiet. Jeg synes, at fællesskabet det er godt herude, og der er en god stemning, og når man kommer her, og man føler, at der er plads til en, og der er plads til alle herude. Der bliver holdt musical og forårskoncert og forskellige gymnasiefester i løbet af året, så det er også noget, at alle altid kan være sammen om.